Mit navn er Mona Lindgaard. Jeg er 17 år gammel. Jeg er født og vokset i København, og lige nu bor jeg på Amager ved DR-byen. Jeg skal til at starte en tur i HF, som jeg glæder mig rigtig meget til. I min fritid der er løbetræner, jeg dyrker yoga, og så elsker jeg at bage. Jeg er et godt forbillede for andre, fordi jeg ved, hvor meget jeg er værd, og derfor handler jeg derudfra. Det synes jeg rigtig mange unge piger kan lære af. Derudover er jeg en rigtig god veninde, og jeg er også et meget empatisk menneske. Min stærkeste side er, at jeg har stået på egne ben, siden jeg var 14 år, da jeg tog på efterskole. Der lærte jeg en hel masse forskellige mennesker at kende, og jeg lærte, hvor forskellige folk er. Forrige år var jeg så i USA som udviklingsstudent, hvor jeg lærte at stå på egne ben, og jeg lærte, at mennesker er endnu mere forskellige. Der lærte jeg også, at man aldrig skal dømme folk på deres ydre, men man skal se deres indre værdier. Jeg skal vinde med Sammer 2015 og repræsentere Danmark i Kina. På grund af, at jeg ser det som en ære at være dansker. Jeg har været væk fra Danmark i et helt år, hvor jeg virkelig lærte at værdsætte det land, vi har, og hvor heldige og privilegerede vi er. Derudover er jeg også et bevis på, at skønhed og sundhed ikke kun er noget overfladisk.